Altså, jeg har regnet med at blive bundet. Og få nogle smæk. Så jeg er faktisk utrolig skuffet. Vi er kede af at skuffe nogen, men Onfone har hverken bindinger eller smæk af nogen art. Få for eksempel 5 timers fri tale, fri sms og mms, 500 megabyte data til kun 149. Ring frit til mere end 180.000 andre Onfone-kunder. Bestil på onfone.dk eller 69 10 10 10. Onfone, alt inkluderet.